Bent, er det fordi, du skal lege med os? Nej. Meningen var, at I kunne fortælle noget om, at der kommer ændrede sendetider for børnene. At der kommer hvad for noget? At børnetv bliver sendt på et andet tidspunkt end normalt. Nej, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Det er noget med, fordi at det er noget med, at det kommer klokken 6:30. Er det klokken 6:30? Ja, det er rigtigt. Er I sikre? Ja, ja, det er klokken 6:30. Det er fjernsyn for dig klokken 6:30. Til alle de børn, der vil se fjernsyn for dig, så kommer det altså klokken 6:30. Øj, det var godt, du sagde det. Du kan også lige råbe til dem, så de hører det. Hvis vi nu siger det alle sammen, at fjernsyn for dig klokken 6:30. Ja. Skal vi huske at sige. Hvad skal vi så lege? Nej, de kur, du er ikke. Er jeg ikke? Nej. Nå, jamen, du har sådan en pæn, pæn jakke. Jamen, det er jeg glad for, at du er glad for. Og et pænt slips. Ja, det er jeg også glad for. Må jeg låne dig en saks? Ja, nej tak, helst ikke. Vi kunne også klippe dit hår lidt. Ja, det er lige blevet klippet. Er I klar over, at der er nogen, der ikke kan fordrage børn? Er det det? Ja. Det passer ikke. Det kan jeg ikke forstå. Der er i hvert fald mange, der ikke tør vedstå det. Men i 30'erne var der en herlig amerikansk skuespiller, der hed W.C. Fields. Ham kan I møde på lørdag i filmen I den gamle stil, hvor han er direktør for et omrejsende teaterselskab. Bung og flaskede den op. Nå. Ja. Åh, det skal jeg se. Det bliver du også glad for. I dag vejer den 175 kilo, men Susanne og hendes hund går stadig tur med den, når de andre rigtig vilde dyr er lukket inden for natten i Knuthenborg Park. Se til den. Bliver hun ikke et? Nej. Det er for besøget, og fordi I opfører det ordentligt. Ja, vi er altid søde. Skal vi så gå nu? Ja. Ja, fordi nu skal vi videre. Ja. Kan I have det godt? Du må gerne lukke elefanten, så tager jeg og spiller af den med lille bamse. Okay, det så kommer jeg den her. Tak for den, ikke? Tak for det. Hej. Mandag kommer det første af tre programmer med fælles tilgang. One, go!